Så jeg skal bevise, at linjens parameterfremstilling, den kan beskrives med formlen x på y er lige med x0 på y0 plus t gange retningsvektoren, som hedder R1 på R2. Ja. Ja, selvfølgelig. Jeg ved bare, hvad jeg skal sige, og kender det. Ja. Og Sig lige til, når du er færdig. ja. Så hvis vi tegner det som en linje, så har vi denne her, hvor vi så har et punkt på, som hedder P0, som vi kender, og den har koordinaterne x0 på y0, og det er et punkt, som vi kender. Og så kan vi så bruge linjens parameterfremstilling til at finde frem til alle de punkter, som vi ikke kender. Så det kan være et hvert punkt på linjen, som så hedder P, og det har koordinaterne x, y. Og det er så sådan, at vi har det her som et koordinatsystem. Så har vi så det her punkt, som hedder Oricum, som har koordinaterne 0,0. Og så en vektor hertil, som så hedder O til P, og en vektor. Så den her vektor, den hedder O til P, og så har vi en her, som hedder O til P0, og endnu en, som hedder P0 til P. Og så har vi retningsvektoren, som er parallelt med denne her. Og det er så R1 på R2. Ja. Så det er så sådan, at vi kan skrive dem op. Så vi har O til P, som er lige med O til P0, plus P0 P0 til P. Og det er så sådan, at som jeg sagde før, så er denne her P0 til P, den er parallelt med retningsvektoren. Og det betyder, at vi kan tage denne her, vi kan tage retningsvektoren og gange med en eller anden konstant, og så er det P0. Så vi kan faktisk erstatte denne her med det her, og rækkefølgen er ligegyldig. Så P0, eller O til P, O til P er lige med O til P0 plus, og så er det så til gange retningsvektoren. Og nu kan vi så sætte koordinater ind. Og de her to, de er jo stedvektorer. Og det betyder, at vi kan bare tage slutpunktet, så fra O til P hedder den x på en y, og fra O til P0 hedder den x0 på y0. Så vi kan, i stedet for at skrive det her, kan vi skrive koordinaterne på, så den hedder x på y er lige med x0 på y0 plus t. Og så i stedet for retningsvektoren har vi også koordinatet her, R1 på R2,
2. Og det her, det er jo den samme som denne her. Den her er den samme som den her. Så det er sådan set bevist nu. Ja, sådan her.